Vi skal ensrette Gamle Kongevej, fordi vi skal renovere vand- og gasledningerne dernede. Det borgerne får ud af det her, er et nyt net. Og med et nyt net, der er det selvfølgelig kun en del af vores net, som er mere end 160 km her på Frederiksberg. Ledningerne nu er 100 år gamle. Vi ved faktisk ikke helt præcis, hvor gamle, men 100 år gamle plus. Vi har haft en række brud dernede, så vi får et nyt net, hvor der ikke sker nogen brud. Det vil sige, at vi øger forsyningssikkerheden, og vi mindsker vandspildet. Det er sådan, at når man laver sådan et arbejde her i et trangt byrum, som vi har her, så kan vi gøre arbejdet meget hurtigere, hvis det er ensrettet. Når vi ensretter vejen, så bliver det sådan, at man kan køre i vestgående retning, men man kan ikke køre i østgående retning. Når man laver et hvilket som helst anlægsarbejde, et hvilket som helst sted i byen, så vil der være nogle gener hos nogen. Det er naturligvis aldrig populært. Støjen er ikke specielt markant. Det er støj fra motorer på gravemaskiner. Men især når lastbiler bakker, så kommer der den her biplyd, som vi alle sammen kender, og den er forholdsvis høj. Der vil altid være nogle kritiske røster. Men jeg har også den oplevelse, at borgere godt kan forstå, at det er nødvendigt, at vi renoverer de her gamle ledninger, og derfor også accepterer, at når vi gør vores ypperste for at gøre det hurtigt, at der så også er nogle gener.